har en Mørenå 630 masker skrået i tanken. Og slæber den i øjeblikket med 4 knops fart. Vi har rigget den med 6 meter dobbeltsviber og 15 meter enkeltsviber. Så det vil sige, at totalt er længden fra døren og til overvingen 75 meter. Vi ser i øjeblikket på tråden med en afstand mellem dørene på 100 meter. Vi har 6,5 meters højde på tråden, og vi har 21 meter afstand mellem blandt enere.